Hej, så har jeg lige prøvet at lave en let's play video. Jeg har bygget mig et lille hus, og der var en monster spawner lige ved huset, lige deromme bagved. Nu skal jeg se, om jeg kan se den. Ja, den er lige dernede, hvor jeg satte min fakler. I kan godt se den. Der er ikke noget spændende i den. Jeg har belyst den. Jeg kan ikke huske, om man kan komme den her vej ned til den. Det kunne godt, jeg har bare lukket af. Jeg har belyst den. Der bestod nogle kister her med noget redstone, nogle sadler, og hvad var det mere? Og 3 spande, det rigtige, og så var der faktisk ikke mere, jo, der var noget kål, eller hvad det hedder, og et bread. Det var det eneste, der var. Det var ikke sådan spændende, super, wow, nej, det er rigtigt, det var det ikke. Og jeg har tænkt mig at lave den her. Det her, det bliver bare sådan en lille introduktion til min video. Og jeg skal lige have lavet den her færdig sådan her. Det er bare sådan, så jeg kan se, hvor jeg bor henne. Den bevæger væk. Ja, jeg har sådan set ikke, jeg har spawnet et eller andet mærkeligt sted langt derinde op. Jeg spawnede midt inde i et træ, faktisk. Så det var noget mærkeligt noget. Og den der vil jeg faktisk rigtig gerne lige at fjerne. Så det har jeg nok til. Okay, nu skal I se. 1, 2, 1. Det er det der. Det. Farven kører vi ind i det. Sådan, nu skulle det gerne virke. Og jeg spiller med 1,0,0, hvis der er nogen, der kan se det. Men det kan I jo ikke, der er ikke sådan noget nyt. I kan se, at jeg spiller med enten 1,8,1. Den downgrader måske på et tidspunkt til, men det skulle kun lige være for at få Buildcraft. Det er en mods. Hvis der er nogen, der ikke kender den, så kan I bare søge Minecraft Buildcraft ind på YouTube. Så kommer der videoer op med The Yocast. Jeg synes personligt selv, at Yocast er rigtig god til at lave Minecraft videoer, men der er jo andre, der kan synes noget andet. Så det lader bare være op til jer. Men hvis I vil se de videoer, så skal I bare søge på YouTube Buildcraft. Nu kan jeg så ikke lige huske, hvordan der med staver til de er. Jeg får 0,2 i stavning, og jeg får 12 i matematik, så ja, I kan godt høre, at jeg er ikke så god til stave. Men det var sjovt ud, når jeg begyndte at lave døren. Er det når man tager fat i håndtaget, eller hvad? Det var sgu da noget mærkeligt noget. Nå. Jeg kan lige se. Jeg tror ikke, jeg mangler noget. Jeg mangler en økse, men det er ikke det livsnødvendige. Har jeg noget træer? Nej, det har jeg ikke, så jeg lige ude og håbe noget vand på. Ja, Minecraft så ikke valgt at give mig en sol, har jeg fundet ud af. De har valgt at give mig en måne, men de har ikke valgt at give mig nogen sol. Det var jo dejligt, ikke? Så kan man ikke se, før at det begynder at blive nat. Nå. En af mine venner er online på Skype. Nå, men det var bare lige sådan en kort intro til den her verden her. Jeg har tænkt mig at lave nogle flere videoer med den, men det kommer lidt an på, hvad I synes om den. Nå, men det var slut for det. Ja, vi ses.